prøvede jeg en bog, og så synes jeg bare, at det var sådan nogle gode bøger, og det var ikke svære og heller ikke sådan for lette. Det var sådan lidt midt imellem. Så hvis man har børn, der har lidt svært ved at komme i gang med at læse, så lige læs første kapitel sammen, eller mor eller far læser lige hver andet kapitel, eller noget, som gør det lidt længere, lettere at komme i gang. Ja, så plejer jeg nogle gange at spise lidt slik, hvis det er om fredagen, og sådan, jeg sidder og hører til en bog.